Margrethe den første. Margrethe blev født den 10. august 1387. Hun blev som 6-årig forlovet med kongen af Norge, nemlig Håkon, som var den yngste søn af den svensk-norske konge Magnus Mick. Da kong Valdemar Atterdag døde, stod Norden pludselig uden konge. Margrethe den første ville gerne have magten i Norden, og derfor brugte hun Erik af Pommern for sig selv at få magten. Derfor oprettede hun Kalmarunionen. Kalmarunionen var en slags gruppe af flere lande med en fælles regering eller fælles konge. Medlemmerne i unionen var Sverige, dertil også Finland, Norge, dertil hørte Island, Grønland, Færøerne og Shetlandsøerne, og sidst men ikke mindst Danmark. Unionen blev oprettet i 1397 og varede til 1523. Da Sverige rev sig fri af unionen i 1523, herskede Gustav Vasa som svensk konge. Kalmarunionen. Unionen blev oprettet ved et møde i byen Kalmar, som ligger i Sverige. Alle landets højeste mennesker mødtes for at krone Erik af Pommern til kongen over Kalmarunionen. Mange mennesker mødte op for at hylde deres nye konge. Kalmarunionen blev skabt for at skabe fred mellem de tre lande. Efter det stockholmske blodbad i 1520, hvor den danske unionskonge Christian II henrettede omkring 80 svenske stormænd, som var imod Kalmarunionen og som ønskede et svensk kongedømme, var der flere kampe mellem danske og svenske styrker i Sydsverige.
I 1523 brød svenskerne unionsaftalen med det danske herredømme og indsatte en ny svensk konge ved navn Gustav Vasa. Efter sammenbruddet i 1523 fortsatte Danmark og Norge med unionen. For Norges og Danmarks vedkommende varede Kalmarunionen indtil 1814, hvor rigsfællesskabet mellem de to lande blev opløst. Denne video er lavet af Karolina, Cecilie, Anders, Mathilde og Sofie.